Vietnam var delt i nord og syd. Ja. Hvorfor lavede man det fredsaftale? Altså Genève-aftalerne fra 1956 blev lavet som afslutning på den første Vietnamkrig, hvor Frankrig forsøgte at fastholde et koloniimperium i Vietnam. Og Frankrig blev militært slået i 1954 i slaget ved Dien Bien Phu. Og så efter det, så kom der en fredsafslutning, hvor man besluttede, at inden for et år skulle der holdes en folkeafstemning om, hvorvidt Vietnam skulle være én stat, eller den skulle deles i to. Og den fredsaftale, den havde et stort problem, det var, at USA havde ikke skrevet under på den. Og de ville ikke, som det hedder, ratificere, de ville ikke godkende aftalen. Og det henholdte man sig til i Sydvietnam og sagde så, at når USA ikke har skrevet den under, så gælder den her aftale ikke. Så vi vil ikke være med til at lave en afstemning. Og efter det, så var der et par år, hvor man sådan forsøgte at finde ud af, om man kunne overtale den sydvietnamesiske regering til at lave den folkeafstemning. Men i 58-59 er det helt afgjort, at det vil de ikke i Sydvietnam. Og så begynder, Nordvietnam at infiltrere i Sydvietnam. Og det vil sige, at de begynder at sende, repræsentanter for befrielsesbevægelsen FNL ned igennem Sydvietnam og ned og prøver at skabe oprør i Sydvietnam. Med forholdsvis stor held, fordi forholdene i Sydvietnam er meget dårlige. Der er meget stor forskel på den rige magtelite og så bønderne. Så de der FNL-agitatorer, som man kan kalde dem, de får forholdsvis let spil. Og derfor henvender Sydvietnam sig så til USA og siger, at vi har brug for militær hjælp. Og USA ser det som en logisk forlængelse af, at de siden 1952 har bidraget med økonomisk støtte til Sydvietnam, og også senere til Frankrig, for at holde fast i Sydvietnam. Og da henvendelsen så kommer, så siger de, jamen så fortsætter vi den økonomiske støtte og supplerer med militære rådgivere, militære eksperter. Så efterhånden bliver der også militære udstyr, og først og fremmest rykker man en del af den amerikanske 7. flåde tættere på Vietnam, og man begynder også at hjælpe dem med at stille flyvemaskiner til rådighed. Og det vil sige, at der foregår sådan en optrapning, hvor det først er penge, så er det våben, så er det rådgivere, så er det flåde, så er det luftvåben, og til sidst begynder man så også at sende soldater over, amerikanske soldater over. Ja. Sådan så, at da det kulminerer, har man jo næsten 500.000 amerikanske soldater udstationeret i Vietnam. Og det får den stik modsatte effekt, kan man sige, fordi i takt med, at der kommer flere og flere udenlandske indblanding, så vokser den vietnamesiske modstand. Så de bliver faktisk stærkere af, at amerikanerne kommer ind. Og samtidig får de så fra Nordvietnam side får de jo støtte fra i nogle perioder Kina og i andre perioder Sovjetunionen, men aldrig samtidig, fordi Kina og Sovjetunionen er også lidt på kant med hinanden på det tidspunkt. Men når Kina ikke støtter, så gør Sovjetunionen og omvendt. Og på den måde bliver det sådan en lille lokal konflikt, kan man sige, bliver pludselig til et opgør mellem øst og vest. Altså mellem Sovjetunionen, Kina på den ene side og USA på den anden side. Og det er ligesom baggrunden for, at krigen får lov at eskalere. Men allerede i 68-69 er der jo amerikanske beslutningstagere, der siger, at den her krig kan vi ikke vinde. Og det er så første gang, at det nogensinde er blevet udtalt. Det er første gang i Amerika eller USA's historie, at man må indse, at der er en krig, der ikke kan vindes. Og det kan man